Hvem skal udføre dine elinstallationer? Eller håndtere service i dine bygninger? Hvem sikrer dig en tryg og uforstyrret hverdag, hvor der bliver taget hånd om vedligehold med indsigt og ekspertise, så du er sikker på, at dine bygninger lever op til de lovpligtige eftersyn? Hvem tænker fremad og tager ansvar for, at dine komplekse elløsninger er fremtidssikrede og brugervenlige, og ser potentialet i intelligente bygningsinstallationer, der giver dig overblik og fleksibilitet? Hvem rådgiver dig, når du og dine rådgivere har brug for rådgivning? Hvem sørger for, at du ikke står alene, når din bygning står færdig? Hoffmann Teknik er en af Danmarks største teknik- og installationsentreprenører og har 150 års erfaring med at kombinere faglighed, procesforståelse og kunderelation. Vi har erfaringen og evnen til at sætte os ind i din situation og dine behov. Vi arbejder i tæt og åben dialog med alle involverede parter og tager ansvar for den samlede løsning. Hoffmann Teknik. Din løsningsorienterede partner.